Hej alle sammen, mit navn er Per Kasper, og rigtig hjertelig velkommen til. I dag, der skal jeg simpelthen spille som Device, og det er simpelthen anden episode af min serie her, der hedder Spiller Som, hvor det er, at vi sjovt nok skal prøve at lade som om at være de her professionelle. Ikke at fake dem eller noget, vi skal ikke lade som om vi er dem på den måde, men vi skal prøve at spille med deres settings og se, hvordan de har det, når det er, de spiller. For eksempel simpelthen sidste gang. Nå, for satan. Hvis I har set den video, ellers så er der link i kortet. Nu skal de lige da være med at... Ja, jeg laver en vi... Oh my god. Bliver vi nødt til at gøre os offline? Altså sådan er det, når man er Device jo. Der er så mange, der skriver til mig. Men skal vi ikke bare køre in-game? Og så tager vi den derfra. Vi har valgt ikke at tage Mirage for i dag. Den spillede vi sidst som simpel. Jeg håber lidt på, at det bliver overpass, fordi skal jeg se, hvad der er, vi kan med AVP'en. Nuke, den har jeg taget på os. Nej, det gør vi ikke. Jeg tror sgu, vi spiller overpass. Hvis jeg skal vise, hvad jeg kan som Device, så er det måske overpass. Sidste episode tog I rigtig godt imod, og I kom med en hel masse forslag. Og jeg har valgt to, som der jeg synes, vi skal prøve at stemme om. Og hvis der ikke går op i kortet nu også, så kan I simpelthen stemme næste gang, om vi skal spille som Woxic, eller om vi skal spille som Magisk. Det styrer I sig selv. Woxic, han har altså en sensitivity, som svarer til, når Usain Bolt, han løber, ikke også? Altså, det går så stærkt. Det går fandme hurtigt. Og Magisk, han er jo bare en kæmpe maskine, så det kunne være sjovt at prøve. Jeg ved ikke lige, hvorvidt vi skal have flere startespillere sådan lige i streg. Men altså, nu prøver vi. Nu prøver vi i hvert fald med Device til at starte med, og så meget gerne gå op og stemme. Og ellers, så skriv en kommentar med, hvilken spiller det ellers skal være, hvis det ikke skal være nogen af de to. Men ja, det I kender proceduren. Vi er kommet ind på Overpass her, og for mig så ser det totalt mærkeligt ud, fordi at Device, han spiller altså med black bars, og spiller med en lidt anden resolution, end jeg gør. Så, altså først og fremmest, så spiller jeg med black bars, det synes jeg er helt vildt mærkeligt, når jeg er vant til anden. Men det kan være, at man skal begynde på det XD. Det går lidt hurtigere end normalt, når jeg spiller, men det, jeg tror faktisk ikke, det er så slemt. Det er ikke lige så slemt som med simple, synes jeg. Anyways, så har vi alle settings på. I kan se crosshair, det er clean gul lidt. Og altså umiddelbart, så det virker det virker sådan relativt komfortabelt for mig. Jeg ved godt, det er bare opvarmning, men ja. Yes, I am. Yeah, yeah, yeah. Oh, I'm sorry. Nogle fede spillere, vi har fået med. Definitely. Ja, yeah, I'm falling back. Jeg vil gøre som Device og gå tilbage. Det kan være, at de kører ned i kon her. Oh, den første. On site, I think. Yeah, side, yes. Ej, jeg skulle slet ikke se ham der. I'm just defusing. I'm out of bullets. Oh my god. Se, Device får 3 kills der. Det er faktisk ikke dumt der. Så jeg lige, I'm out of bullets. I'm out of bullets. Jeg kunne ikke forstå, hvordan han kom hen med en kniv sådan der. Yes, I'm the real one. What's your name, real name? My name is Nikolai. What's your last name? Wait. Device, lol. Wait. Ej, okay. God start der. Spiller som Device. To... Okay, der er også kun gået 2 runder. Lad os nu se. Det er overpass. Vi skal have fat i en over... Vi er jo Device, altså. Men det her black bar sådan noget, det ved jeg ikke lige... Ah, en skrevet 56 også. Og så, ja. Nice. Last monster. Nice, guys. Well played. Galt hit jam, det der, mand. Okay, lad os se. Jeg har ikke prøvet at zoome med en AP. Heller ikke i opvarmning eller noget. Det skal nok blive sjovt. Okay, one playground. Oh. Connector one. Up blue. Oh, you got him. Fuck, man, der var ikke lige klar på one party. Nice.
Hvor mange MVP's var det device, han fik i år? 7! Så mange skal vi også have i det her game. Ej, okay. Zoom-sensen, den synes jeg går lidt hurtigt. Lidt hurtigere, end jeg er vant til. Hvordan er han ikke død endnu? Nå, han har ikke et kill endnu. Åh, jeg kender det. Connectoren short. Nej! Ej, det var ring. Jeg skørte ham 8. Se, hvordan har han ikke død endnu? Han pinger så... Oh, man. Fuck. Pushing day. Meet the last one. Sådan! Nice dude. Okay. Vi prøver med AV'en igen. Vi bliver nødt til at spille som device. Vi bliver nødt til at AV'en her. Men jeg synes fandme den går hurtigt. No, whatever. Hold, jeg så ikke engang noget. Jeg ramte ham i foden! One hit 80 in connector. Jeg skulle så sige, det er altså bare et skud. Fucking trash. They're long, okay. Back, maybe toilets. The last guy is unknown. Yes? No, he's long, or maybe here left. Maybe. Here, take him. Short way. One more? Jeg er så ret sikker på at sige det andet her. Ja. Nice. One battles, B low, 40 HP, 35. Okay, so do low. Monster. What? Last one. Okay, short. Nå, vi skal også lige huske, at Device, han er ikke sådan en, der bare lige går op her. Han holder mest vinkler, han er sådan en anchor over. Lad os se, hvis de kommer her. Der var den første. Ja, 2-1. One more outside. Jeg er god med rifle med de her sendings. Det var simpelthen en perfekt rifler jo, altså. Det ved jeg godt, han har spillet rifle før, men altså, skulle han da blevet ved med? Det synes jeg, går meget bedre. Let's fuck him. One truck. One is long. Last long. 4 kills. Astralis device. You sign me up, guys. Jeg er den rigtige device, altså. I kan bare... Ej. Så slap dog af, altså. Godt, de lige kan redde mig. 100 PC, så han står derinde. Han står lige inde der til venstre. Er I klar? Lige her. 3, 2, 1. Nå.
Det her, det er sgu da kongesettings, man. Hvad skulle du ikke sige, der var der, mand? One stairs. Altså, de liner jo næsten op. Ej, det var tæt på. 30 frags. Jeg kan lide det, chat. Jeg kan lide det. Device settings, de er hermed godkendt. Og simple settings, de var... Ja. Ja. Oh. Er det acet sidste rundt? Ah. Ej, det var ikke acet, det var 4K her til sidst. Det var i settings, helt igennem godkendt. Jeg overvejer, hvorvidt jeg skal begynde at bruge det i main. Ej, okay. Og så det var du bestod testen. Som sagt, så må jeg meget gerne gå ned og skrive, hvem det er, vi skal spille som næste gang. Det var rigtig grineren, det her. Det synes jeg altid, det er. Så tak, fordi I gad at se med. Vi ses igen en anden gang. Husk at smide et like, hvis I gerne vil se mere. Og så ses vi bare en anden gang. Adios!